Hej Gustav. Hej. Jeg glæder mig til i år. Ja, det bliver mega hyggeligt. Det bliver mega hyggeligt. Vi skal bare se film og... Ej, det bliver så hyggeligt. Ja, det gør det. Hvad fanden laver Gustav derovre? Det ved jeg ikke. Jeg er sådan lidt mærkelig. Hej. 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 Hvad siger du hej til Gustav? Han sad jo bare der. Han er sådan lidt mærkelig. Han skal da så nok. Ej, han stiger herover. Ej, hver gang han går, stiger han mega meget på dig. Ej, er det rigtigt? Altså, tror han kan lide mig lidt. Hey Mark! Vent lige! Okay, skat. Vi ses. Ja, helt klart. Ej, det ved jeg nu ikke. Altså, jeg ved ikke. Han sagde, det måske var sådan lidt mixede signaler. Ej, jeg tror virkelig, han kan lide dig. Ej, Jo. seriøst? Skal jeg sige noget til ham? Ja, jeg går også bare om på Snapchat eller noget. Ja, okay. Tag lidt. Hej. Hej. Hvor vil du have siddet? Hvor er du været? Ja, stærkt. Har du Snapchat? Ja, det har jeg. Skal vi være venner? Det kan jeg gøre. Kan du skrive det selv? Ja. Sådan der. Tak. Det er, kan du bare sådan der, der er man ikke andet. Fucking her. Ej, Thomas, det trækker opmærksomhed. Nej. Hej. Jeg tænkte på, skal noget på tirsdag? På tirsdag? Nej, der tror jeg ikke, jeg skal noget. Vi kunne tage i biografen eller ud at spise eller sådan et eller andet. Jeg tænkte faktisk bare på, om vi skulle lade det der biologi. Vi har gruppearbejdet. Jeg har også spurgt mig, om hun ville være med. Men Jo, det kan vi godt. Det er fint, ja. Kom med, hvad skulle på lørdag? Der er ikke noget på lørdag. Det kan vi godt. Vi kunne tage i biografen. Ja, det lyder hyggeligt. Det synes jeg, vi skal. Ja, det er godt. Ja, det er også. Bea Mathilde! Hej, hej. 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 Hvad laver I? Vi er bare ude at gå. Jeg vidste ikke, I var blevet kærester. Nej, det er vi. Hyggeligt. Og det er dig, der møder dig. Ja. Nej. Nå, men Altså, hvordan går det hos dig? det går fint. Stille og roligt, men altså, hunden er lidt svær at styre, sådan. Ja. Ja, nu er der også 3, kan man sige. Men, hvordan går det hos dig? Er det fedt? Ja, det er fint nok, altså. Ja, vi får skrevet en lille smule musik, men ellers er det bare mest, når jeg ser musik og jazz. Jo. Ja. Altså, det er lidt kedeligt, men når vi endelig får lov til at spille og skrive musik, så er det sjovt. Jo, det var nok bare ligesom det kedelige nu, og så Ja, vi skal bare lige have grundviden, og sådan, så kan jeg begynde at skrive jeres egen musik og sådan lære. Ja, og synge og sådan. ja. Men hvad så? Er folk søde? Ja, det er det. Altså, det er det egentlig. Jeg har nogle venner, men jeg savner dig meget, så det er lidt hårdt at være så langt væk fra dig. Jeg savner også dig. Men hvordan går det med dine venner? Ja, det er jo, altså, ja, det er meget hyggeligt at sætte roligt, men altså, jeg ved ikke, det er mest jobbet, der fylder sådan, og jeg synes ligesom godt, jeg vil i gang med noget andet, end, ja, jeg vil bare godt ligesom i gang med noget spændende, sådan, ikke? Jo. Men ja, jeg synes, du ringer meget tit, savner du mig meget, eller hvad? Ja, jeg savner dig rimelig meget. Ja, Det gør jeg. Jeg synes, det er hårdt at være så langt væk fra dig. ja, i lige måde. Men
Skal vi ringe til senere, eller? Ja, det kan vi godt. Super. Vi ses. Hej. Hej. Hej hej. Det er sjovt, du er på skabet lidt alene. Hej. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg snakker sammen, men du ringer på et virkelig, virkelig dårligt tidspunkt. Ja, okay. Kan jeg ikke ringe tilbage på et andet tidspunkt? Det er fordi, jeg har en rigtig stram tidsplan lige nu. Jeg kan ikke lige snakke. Okay, super. Kan vi ikke... Jeg ringer til dig senere. Jeg savner dig. Okay, super. Ja, hej. Ej, var det også for dejligt, at sådan, solen skinner og sådan noget, ikke? Ja, det er lækker vejr i dag. Leonora! Hvad? Hvad? Jeg har styr på det! Ordentligt! Nej, jeg har styr på det, siger jeg. Pas nu på, Leonora! Pas nu på, Leonora! Jeg har jo styr på det. Nå, hvor har du det? Frelser og forsoner